så lidt så. Og du synes, du har godt noget, eller hvad? Det er mig, nej. Det er lige, at som det skal. Jeg skal til at begynde at gå uden krykker nu, så vi skal lige over prøve over på kunsten stille og roligt. Og så skal vi se, hvordan det går. Så det er første gang uden krykker? Ja, det er det faktisk. Hvordan har du haft det sådan rent humørmæssigt og mentalt ovenpå, og lige pludselig at gå fra at spille derude og så nu gå her? Jamen jeg synes faktisk, jeg har tabt lidt okay. Det var lidt svært i starten at forholde sig til, men jeg synes, det går okay nu, og humøret er fint. Hva? Hvorfor? Det er da sådan en trick, det der I laver. Du kan jo ikke gå uden krykker. Om jeg ikke kan? Kan du? Ja, jeg kan godt. Jeg skal bare lige... Okay. Skal vi ture? Hold nu her. Nu mangler jeg kun for dig på landsholdet. De to andre er der jo. Jeg har været der. Falk og... Jeg har været der. Har været det der lige, men det har jeg også. Altså, det er ikke det, der tæller. Du skal det igen. Det kommer, det kommer. Hvad er det, Basken? Vi skal prøve nu, Martin. Jamen, vi skal til at smide krykkerne, så han kan begynde at få en ordentlig gangfunktion. Og jeg synes, det er et godt sted herovre, fordi det er dejligt jævnt, og der kommer ikke en cykel og buller ind i os, eller et eller andet, der er ro og fred. Så det er det, vi prøver. Og det går planmæssigt med genoptræning? Det går fuldstændig planmæssigt, ja. Han arbejder også godt for det, Baske. Skulle man ikke tro, når man kender ham, men han arbejder stenhårdt. Så jeg er meget tilfreds med ham. Lad os komme derud her. Hvordan føles det, Baske, at man går sådan her? Uden krykker? Det føles lidt underligt endnu, men jeg synes, det... Jeg kan godt mærke den lidt, når jeg sådan skal sætte af med foden bagved. Men ellers så synes jeg faktisk, det går fint. Jeg har ikke rigtig været skadet før, men lige nu, så det er bare... Det er svært at forklare, tror jeg, fordi du ryger sådan lidt udenfor, og... Men jeg kommer herned, og så er de andre gode til at støtte mig, og så føler man sig stadig en del af det, og... Så er ud til os, som passer rigtig godt på mig. Så på den måde, så håber jeg til foråret at komme tilbage til det gamle niveau og måske blive endnu bedre.